Hej og velkommen til Microlab 9.7 Service Pack 1 nyheder. I denne her video vil jeg gennemgå, at det nu er muligt at starte en tredjepartsprodukt direkte fra Microlab'en. Det gælder selvfølgelig både på Microlab'en PC, men også ude på mobiltelefonen. Som I kan se herover, så har jeg selvfølgelig mit mødeikon som normalt, hvorhen at jeg kan trykke på at starte MyTel Meetings, hvor jeg kan indkalde til møder og have online møder. Men jeg har også et nyt ikon, som jeg har oprettet på min Microlab, hvor jeg kan starte Teams. Så hvis jeg trykker på Teams, jamen så starter Teams-applikationen på min Windows. Det kunne selvfølgelig også være en hjemmeside, man kunne starte inden for den her knap af. Men så kan man se her, så trykker jeg på min Teams-knap, hvorhen at jeg kommer direkte ind i Teams, der hvor jeg stod før. Og her kan jeg se, at jeg stod på mig til sidst, hvorhen at jeg har alle mine informationer fra Microlab'en af over i min Teams-klient. Så det er blevet lidt lettere at arbejde med tredjepartsprodukter via Microlab'en også, fordi man kan oprette en genvejstast. Jeg håber på, at I kunne lide den nye nyhed, som er kommet i Microlab 9.7 Service Pack 1, og jeg glæder mig til at præsentere jer for nye nyheder, som kommer senere på året.